Venstre tænker vi frem, længere end vores egen næsetip. Vi radikale går ind for højere skat på forurening og lavere skat på arbejde. Forestil dig Danmark, hvor kærlighed betyder mere end stive regler. Danmark er en nation, som er bygget på, at folk de kommer, og folk de går. Indvandrere er en berigelse for et mangfoldigt samfund som det danske. Hvad er nu det? Vi stoler også på udlændingen. Vi skal kunne tiltrække og fastholde udlandsk arbejdskraft. Vi vil kæmpe for danskernes ret til at bo i Danmark, også når de er gift med en udlænding. Vi vil give asylansøgere og deres børn ret til en ordentlig bolig, uddannelse og mulighed for at arbejde. Vi ønsker en værdig udlændingepolitik. Udlænding skaber værdi for Danmark, så enkelt kan det siges. Og det er det, vores udlændingepolitik afspejler. Vi samarbejder. Også i Europa. Vi vil indføre euro i Danmark. Vi ønsker en fælles europæisk flygtningepolitik. Vi vil være helt og fuldt medlem af det europæiske fællesskab. Vi vil bare have mere Europa. Radikale Venstre støtter helhjertet det europæiske samarbejde, og ønsker derfor et fuldt og fast medlemskab af EU. Derfor vil vi gerne have forbeholdene afskaffet. Vi tror også på lærerne. Vi vil sikre lærerne løbende efteruddannelse. Radikale Venstre vil sikre, at lærerne kun underviser i de fag, som de er uddannet i. Mindre end hver 5. naturtekniklærer har fag som linjefag. Det går ud over eleverne. Særligt de bogligt svage. Radikale Venstre vil stille krav om, at alle lærere i løbet af de maksimalt 5 år skal have linjefagsniveau i de fag, de underviser i. Radikale Venstre vil stille krav om, at alle skoleledere får en diplomuddannelse i ledelse inden for de første 5 år som leder. Vi har tillid til lærerne, som underviser vores børn. Radikale Venstre tror på vores lærere og på den faglighed, der besidder. Derfor vil vi give dem den frihed, som deres opgave kræver. Vi vil give lærerne mere tid til undervisning. Radikale Venstre ønsker, at lærerne kan kvittere for den tillid, forældrene viser ved at sende børnene i skole. Radikale Venstre foreslår, at kravene om at udarbejde elevplaner og kvalitetsrapporter afskaffes. Og så skal de nationale tests være frivillige. Handlefriheden skal tilbage i skolen. Beslutninger om at tage ansvar for undervisning og elevernes faglige og sociale og personlige udvikling skal være lokal, tæt på forældre og lærere. Vi vil sikre moderne rammer på vores skoler. Radikale Venstre ønsker at anvende de knappe offentlige midler på investeringer i skolerne. IT skal være en naturlig del af undervisningen, selvfølgelig. Det er vores fremtid digital. De grønne tavler skal erstattes af smartboards, fordi det er trods alt teknikken og den digitale verden, som er fremtiden. Vi vil lave reformer af arbejdsmarkedet, som sikrer en tilstrækkelig arbejdskraft og økonomisk råderum til investering i uddannelse og forskning. Vi vil have en innovationsstrategi samt en handlekraftig innovationsenhed til at gennemføre den. Og vi vil også gerne have en samlet strategi for intelligent offentlig efterspørgsel og udbud. Vi vil også gerne skabe en ny globaliseringspulje 2, som fortsætter en milliardinvestering i talent og vidensudvikling frem for de seneste besparelser. Der skal være en afskaffelse af iværksætterskatten og en ny model for forskerskatten. Og til sidst skal der være en mere risikovillig kapital til de innovative vækstvirksomheder.